Ej, jeg er simpelthen ikke så kreativ. Jeg siger aldrig noget, der er kreativt. Nå, nej, det har jo ikke noget at gøre med... Altså, det er skidesvært at holde styr på de tanker. Alle er faktisk kreative i mere eller mindre forstand. Det er bare et spørgsmål om at sætte de rigtige rammer. Alt, hvad I har inde i hovedet, der kan skubbe til tanker og idéer hos andre, det skal bare ud og bruges. Vi prøver simpelthen at bygge en atmosfære op, hvor folk de har det godt og trygge ved hinanden, også sjovt. Og så deler de egentlig mere ud af den viden, de har. Shooting straight from the hip. Vi kender selvfølgelig vores eget produkt, fordi vi selv har opfundet det. Så kører man som en på den main road, og siger, sådan at vi plejer at gøre det, som vi ville have gjort det. Men mange gange, så skal der nye øjne på. Og det er klart, det kan vi få i dag. Der er ligesom to modeller, når det er virksomheder. Enten så vil de have noget produktudvikling, eller også så søger de selve processen, og så har de jo enten et godt produkt med hjem, i hvert fald nogle gode idéer, et idékatalog, hvis det er den model, de tager. Eller også så får de jo en proces med hjem, hvor de har nogle nye arbejdsværktøjer hjemme i virksomheden. Både når de selv skal produktudvikle, men egentlig måske også bare en rar måde at omgås hinanden på i dagligdagen. Tid til at skifte idéen. Vi samler en gruppe studerende og fragter dem ud til virksomheden. Det bringer ligesom universitetet ud til virksomhederne. Vi får nogle andre mennesker ind og se på dit hus. Vi går her i mange timer hver dag. Og det her, det er altså, så kommer andre mennesker ind og giver nogle input, som vi måske kan bruge et andet sted. Vi har opfundet et produkt, der er helt nyt på markedet. Men vi måske ikke sproge det på den der produkt ud til folk. Og der er mange af de unge mennesker, der er spændende, og der er spændende, hvordan de ser der. Så det er lidt derfor, jeg har brugt den der. Vi har i hvert fald mærket nu her, at der er mange gode vinder. Ja, det var det godt. Jamen. Jeg håber på at få fat i en ny kundesund. Gud og den gamle kundesund. Faktisk at få nye mennesker ind, samtidig med at blive beholder. Og der skal ændres lidt på konceptet, men det synes jeg faktisk er en masse gode løsningsforslag til. Der er mange kreative idéer, der kommer på bordet. Vi har spurgt efterfølgende og lavet lidt evaluering på nogle af de camps, vi har holdt, og vi har fået lige fra de jublende tilbagemeldinger til de mere sådan, vi synes, det var en spændende dag. Vi fik ikke noget helt konkret. Vi har ikke fået nogen negative tilbagemeldinger.